Hej alle sammen og velkommen til en ny video her på kanalen. Vi er gået ind i februar, og det vil sige, at vintertransfervinduet, det er lukket. Og i den anledning, der vil jeg kigge på nogle af de transfer, som jeg synes, der har været bedst for den danske Superliga. Og vi starter med ham på billedet her, Anders Dreyer. Jeg har altså lavet lidt video omkring ham, og der er egentlig ikke så meget mere at sige, end at jeg synes, det er fantastisk at se ham hjemme tilbage i dansk fodbold. Der er ikke nogen tvivl om, at med tiden, der skal han ud og brillere i Europa, men det skifte han tog til Brighton, som jeg egentlig også har lavet en video om, at jeg forudså, at han ikke ville komme til at få noget succes, fordi det altså var et for stort spring, så han var lejet ud til små andre klubber i Europa, hvor det heller ikke rigtig er blevet til noget. Så nu kommer han altså hjem til FC Midtjylland, og man kan sige, at FC Midtjylland de her har et fantastisk hold, og at de lige kan putte Dreyer ind på det her hold, det vidner bare om verdensklasse i form af den her Superliga, vi har. Altså det virker om noget klasse og noget stabilitet, og ja, jeg synes, det er en rigtig, rigtig god signing. Og jeg vil lige hurtigt sige, at signingsene, de kommer altså ikke i en bestemt rækkefølge. Det er bare nogen, jeg har valgt at tage fat i. Men altså, Anders Dreyer er i hvert fald en af dem, jeg synes, der er rigtig, rigtig spændende at se tilbage i dansk fodbold. Vi springer videre til Randers FC, og det er altså en rigtig, rigtig fed signing, de har lavet her, synes jeg, med Jesper Lauritsen. Han er en utrolig undervurderet venstreback, ifølge mig. Han leverede et fantastisk stykke arbejde i Midtjylland, hvor de vandt mesterskabet, hvor han faktisk spillede alle kampe, tror jeg. Og så tog han jo altså videre til Esbjerg, og der har han egentlig også været rigtig, rigtig dygtig. Men det her Esbjerg-hold, det har ikke rigtig været den store succes i år. Og man kan sige, at Randers har faktisk en opadgående kurve. Og man kan sige, de mangler lidt en venstreback, synes jeg. Fordi de har solgt Kevin Kornboy. Så man kan sige, at Jesper Lauritsen synes jeg, at det er rigtig, rigtig godt match til Randers. Fordi de gerne vil spille offensiv fodbold. Og Jesper Lauritsen er en offensiv back. Og generelt bare meget undervurderet, synes jeg, i den danske liga. Det er ikke en back, man hører sådan utrolig meget om, udover at han bare er stabil, hver gang han spiller. Men jeg synes faktisk, at han har nogle rigtig gode kvaliteter offensiv, og så giver han altid sig fuldt ud. Så det er altså også en transfer, jeg glæder mig rigtig meget til at se. Og egentlig også en spiller, jeg forventer mig meget af, fordi jeg føler altså, at det her er en af de bedste backs i Danmark. Vi springer videre, og det er Midtjylland igen. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg har valgt en masse Midtjylland-spillere, men de har altså også virkelig været aktive på det her marked. Og ja, Lasse Wibe, som vi kan se på billedet her, synes jeg egentlig siger sig selv. Jeg vil sige, at det er faktisk, han spiller med noget international klasse, vi får hjem til Danmark. Han har spillet rigtig mange år i Brentford og egentlig gjort det fantastisk godt. Han er ved at være lidt op i årene. Jeg kan ikke huske, om han er 29, mellem 29 og 31. Det kan jeg ikke helt huske. Men det er i hvert fald en rutineret spiller, som har prøvet lidt af hvert. Og Midtjylland har bare et godt samarbejde med Brentford i øjeblikket om at få de her spillere enten ud eller hjem. Så Lasse Wibe virker til at være rigtig, rigtig skarp. Og de her træningskampe, han har spillet, der har han altså også scoret rigtig mange mål. Så det er altså en spiller, jeg glæder mig rigtig meget til at se igen i den danske liga. Det er, ja, de gør det virkelig godt i øjeblikket, Midtjylland, og de kræver kæmpe, eller de skal have kæmpe ros for det, de render rundt og laver i øjeblikket, fordi det virker til, at de bare er ved at bygge sig et stærkere og stærkere hold. Så jeg synes bestemt, at Lasse Wibe skal med under den her betegnelse af de bedste transfers i januar transfervinduet. Så har vi altså manden på billedet her, Emmanuel Sabi. Han skifter godt nok ikke nu til OB, men det er altså nu, de har fået det offentliggjort, at de får fingrene i ham til sommer. Og jeg tillader mig at tage den med her, fordi at den er blevet offentliggjort nu. Jeg ved godt, at han først skifter til sommer, men det er altså Emmanuel Sabi, de får gratis OB. Jeg synes, det er et kæmpe scoop med fed streg under kæmpe. Han er en sindssygt dygtig kant. Han har teknik, han er hurtig, han har overblik. Og i øjeblikket er han altså også ved at lægge et skud på hans repertoire. Så der er ikke nogen tvivl om, at den her spiller, det er en spiller, som virkelig er spændende. Og ja, en top 3 af kantspillere i den danske Superliga. Og når han spiller op til sit bedste, så synes jeg faktisk også, at han er den bedste. Og han har altså også en forholdsvis ung alder. Jeg kan ikke huske, om han er 21 eller 22. Så han er ikke kommet til OB endnu, men han kommer altså til sommer. Og det var da egentlig derfor, jeg tillod mig at tage den med. Det var fordi, det blev offentliggjort nu. Jeg synes simpelthen, at han kræver lige at blive snakket lidt om. Fordi at han spiller altså på et Hobro-hold, som altså er meget defensivt. Og det er egentlig ham, der kreerer det hele offensivt for ham. Så ja, jeg synes, det er ganske klart, at Emmanuel Sabi, han skal selvfølgelig også lige have noget credit. Og det bliver også rigtig, rigtig spændende at følge ham ind i det sidste halvår her for Hobro. Men altså også fremad i hans karriere for OB.
Så kører vi videre til Løverne fra FC København, og ja, det er jo ikke nogen hemmelighed, det er mit yndlingshold i den danske Superliga, og at se, at Ragnar Sigurdsson vender hjem, hvis jeg kan tillade mig at sige det, det er fantastisk flot at se. Han er selvfølgelig ved at være op i årene, så der er ikke nogen tvivl om, at det er måske ikke helt den samme Ragnar Sigurdsson, som man kender, men der er i hvert fald en ting, der er helt sikkert, det er, at han bløder for det logo, der er på trøjen. Ja, der er ikke rigtig så meget end at sige, at det er en spiller, som de også har brug for FCK, fordi at de har rigtig, rigtig mange kampe, de spiller i øjeblikket, og de har altså kun de her 2,5 forsvarsspillere, jeg lige vil sige, fordi Bjelland bliver så meget skadet, så Ragnar Sigurdsson har altså fået et halvt år i FCK, så det er jo ikke engang sikkert, at han er der til sommer, men altså at eventuelt slutte af i FCK, det ved vi ikke, om han gør, men altså bare generelt at se ham tilbage, det synes jeg, der er fantastisk. Og imens vi snakker om det her FCK, så er der jo egentlig også lige kommet noget nyt ind omkring det her med Mikkel Kaufmann, og han er altså også kommet til FCK, og det er en kæmpe transfer. Jeg tror, de har betalt omkring 20-25 millioner for ham, Mikkel Kaufmann, den unge spiller fra OB, og det er jo altså også en spiller, der virkelig bliver spændende at se. Han er altså også skiftet. Han skulle først skifte til sommer, men de har så åbenbart udløst en option i den måde, de har købt ham på, at de har fået lov til at få ham nu. Så Mikkel Kaufmann skifter altså også til FCK, og det er også en spændende transfer. Så det var egentlig lige ud af ærmet og forholdsvis nyt, at han skifter. Så det bliver også rigtig, rigtig spændende at følge. Den sidste spiller, jeg gerne lige vil nævne, det er Ronny Schwartz fra Silkeborg. Han tager altså turen til Heden, nemlig FC Midtjylland. Vi har nævnt Midtjylland-spillerne et par gange før i videoen, men altså, jeg synes bare igen, det er et kæmpe scoop, og hvis det passer, at de kun har givet 2 millioner for ham, så ja, så kan man ikke rigtig sige andet. Det skal så også siges, at Bramado er blevet udlejet til Silkeborg for resten af sæsonen, men altså at skifte Bramado ud med Ronny Schwartz, det kan, ja, hvis man siger det pænt, så er det en rigtig, rigtig skidt handel for Silkeborg, men altså 2 millioner, jeg er ikke sikker på, at Silkeborg har råd til at sige nej til, men altså, ja, det er plafeministeren, som skal til Midtjylland, undskyld, og jeg kan rigtig godt lide Ronny Schwartz. Han er en typisk striker, som er rigtig, rigtig god til at placere sig. Og når han så får bolden ind i feltet, så banker han den ind. Altså den her kanon tordenstøvle, han har, den er fuldstændig forrygende, når han skyder. Så der er ikke rigtig nogen tvivl om, at det er igen en kæmpe signing af Midtjylland. Og det her Midtjylland-hold, det bliver stærkere og stærkere og stærkere ud. Altså, hvis man kigger på papiret, så er det selvfølgelig spændende at se, om de kan præstere, men altså, Midtjylland har det bare med at få spillerne til at præstere på det øverste niveau, og kan de få Ronny Schwartz ind på det her hold og lave lige så mange mål, som man gør for Silkeborg, så bliver de altså rigtig, rigtig skræmmende, FC Midtjylland. Så det var egentlig alt det, jeg havde for videoen. Jeg kunne godt tænke mig at høre om, hvad I synes, der har været den bedste transfer til Superligaen, eller en top 3, hvis I har lyst til det. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I hørte med, og rigtig god uge derude.